Og du springer i vand som en anden delfin. Hvad finder du i den lomme, da du svømmer? Både delfin. Hvad finder du i lomme? Ja, der lå nøglerne til fjatten. Og de trykket rigtig godt. Så var det krise. Selvom du mener, at den godt kunne starte, selvom du havde nøglen. Men du blev bleg i betrækket, og den ville ikke starte. Efter 2 timer på en øde rette plads i sandstorm, fik vi nøglen tørt. Så lige akkurat den kunne starte. Men som vi alle 4 ved, hvis det havde været mor, uden øjnene. Ja, det er nu nødvendigt. Må jeg være fri. Skål. Men en ting er, at den ikke vil åbne, når man trykker på det spil, men at den så heller ikke vil starte, da den kommer. Henrik, det er startspil, jeg kalder mig. Ja, men det har du sgu ikke på Toyota. Ja, det er på. Den har også kun kørt 1700 km. Men at nu jeg være fri, for at så skulle fjat. Nå, den har det altid ikke. 3-4. Det er også derfor. Det var ikke godt. Er der flere sande her? Ja, men jeg synes ikke, at... Der må være noget på 50 år, det kan ikke kun være Sicilien. Men når vi nu er på ferie, og vores aften hygge, den står på kortspil. Fordi det gælder jo både om opvasken. Det er kortspil. Louise? Er det nu nødvendigt? Må jeg være fri? Skål, ruller, ruller, ruller! Når det bliver for meget for dig med de forskellige spil, som du ikke kan huske fra dag til dag, kommer Louise med udmeldingen. Du husker som en gammel sig. Ja. Og du ruller mine. Louise, det er ikke galt nok med din kontraktindsag i dag. Når vi er på indkøb, det er næsten ligesom med små børn. Dem kan man finde i slikafdelingen eller i legetøjsafdelingen. Men dig kan man altid finde øl eller i vinafdelingen. Da dine interesser for øl og vin og whisky er meget store. Og så kommer det store spørgsmål. Hvad står DOCG for? Kom så, mand. Dokumentation. Nej. No. Jeg har den. Har du den? Kom så. Det er noget med... Det er noget med D, det er godt. Ja. Nej, jeg kan ikke huske det. Du selv læste. Denominazione di originale controller e garantia. Det er den højeste klassifikation. Og så kommer der så en uden garanti, og det er så den næste største, og så er der 2 andre. Det er jo så DOC. Ja. Så har du læst det. Ja, det er noget helt andet. Du har prøvet den tæt i går. Har du ikke aldrig prøvet at undersætte det der DOK? Det er noget helt andet. Jeg prøver at sætte det en gang, men... Hvad har du? Prøv at sætte det. Nå, er det rigtigt?